kastet ud på spil og spiser sådan en ødelagt flødeboller. Så har vi sørme fået Laura hjem fra skole igen med fødselsdagsbarnet. Og hun går for flødeboller. Der var lige et par stykker, der ikke blev spist i skolen. Så det synes Laura jo lige, hun skal have nu. Og så er der jo også donuts herovre. Laura elsker donuts. Var det ellers godt at være i skole? Nej. Laura. Din moklat. Den skal vi bare huske rettere. Du fik både sunget først af sang og alting, eller hvad? Ja. Hvad er der flødskum til dig? Så må du hellere sætte dig på din pind, og så spise din flødebolle. Det er for Balder, han skal hjælpe dig. Nu får hun jo besøg igen i aften til spisning. Der kommer hendes storebror. Jeg ja. Så, hvad skete der så i skolen? Ingenting, eller hvad? Sit down. Jeg tørste mig. Må vi så høre? Først så starter med at komme ind. Så er det der, hvor vi plejer at snakke om, hvad vi skal. Inde i inklusionen. Og så er det, at det var, at Jørgen han så begynder at skrive, eller en af lærerne begynder at skrive oven på tavlen. Altså det der er til mig, fordi jeg er fødselsdag. Tillykke stod der så, eller hvad? Ja, og så var der et flag eller andet fjes. No. Og så er det lidt senere, og så er det, at vi kommer ind for en lille pause, vi nogle gange får, lige vi går i inklusionen. Så er det, at en af de andre lærer, fordi vi har sådan en lille tavle, der er på vores mur, der er imellem os. Derinde. For vi har jo hver vores forskellige timer. Ja, hvad så? Og så var det, at han skrev noget på min tavle, fordi vi skulle bruge den senere. Den store tavle. Nå. Fik du så første sang? Ja. Nå. Så er det jo været en vellykket dag, eller hvad? Mhm. Og så til sidst, så var det, at jeg kom ind i et ræk. Nu kommer Rasmus. Han skal lige have noget kage. Stop. Nå, så sang de lige for dig alle sammen, eller hvad? Og nu skal Laura have donuts. Hvad farve skal du have i dag? De samme som sidst, tror jeg. Men du er hvad? Jeg vil have den gule, eller den sorte. Det ved jeg ikke. Måske vil jeg have dem alle sammen. Ja. Au. Det smager godt. Måske må jeg også på Roblox i morgen. Så må jeg også få mig. Nu må vi se i morgen. Det gider vi så ikke diskutere lige nu. Der ligger en. Hvad? Der er en herinde. Hvor? Et sted. Senere kommer vi også der, inden jeg er ude at syge. Hvordan skal jeg gøre det der lort? Du skærer bare. Men det kan man jo ikke, mor. Du kan bare skære på en ende. Du behøver ikke tage en halv kage i gang, vel?
sidste. Ja. Sådan, ja. Det gik jo glimrende. Tror du, det er en lille baby, altså? Det ved jeg ikke. Det skulle ikke så meget gå. Men nu var jeg ikke længe, så skal vi mig og Laura ud og lave aftensmad. Og Laura, hun har valgt lasagne og gulerodssalat og flyt og frugtsalat til dessert. Så det skal mig og Laura snart ud i gang med. Og det kan også være, at vi laver en lille video, hvor vi står og laver det. Ja. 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 Og Rasmus, han har lovet at dække fint første spor. Har du det? Ja. Nå, er det. Det gjorde du da her for ikke så længe siden. Det kunne du lige klare, sagde du. Det gør jeg ikke. Gør mig at hygge senere. Mm. Så kører Laura fra dig på hendes nye cykel. Kom for mig til nu. Nu står den så herovre, den gamle racer, ja. Gammel. Jeg havde ellers stillet den her i enden, men den forsvandt lige, da vi kom hjem. På en eller anden mærkelig måde derovre. Jeg ved ikke, hvem der har kørt på. Den er til. Jeg havde stillet den lige herinde, derinde jeg hentede jer. Og nu står den som herovre. Jeg ved ikke lige, hvem der har kørt på den. Men nu vil vi slutte videoen af, og så vil I se senere, hvad vi så laver af mad, og når Magnus han kommer, og så videre. Så tak fordi I så med, og Rasmus han er en lille grispjok. Det er jeg også, Rasmus. Husk at abonnere, og vi bliver glade, hvis I abonnerer, og vi glæder os til, at vi runder 20.000. Kommer vi nogensinde til det? Nej, fordi vi skal bare lige op på 20 først. 20 abonnenter. Vi er godt nok ikke for meget, vi har, hva'? Jeg har kun 14. Vi vil godt lige bruge 20. Jeg har 20 abonnenter. Vi vil gerne lige have bare 1000 abonnenter. Så vil vi virkelig blive glade. Måske. Så nu vil vi spise vores kager, og så ser vi lidt senere igen, hvad vi så laver. Og I får også se, Rasmus laver et smukt fødselsdagsbord til Laura. Moin, vi er strøgen.